Godmorgen alle sammen. Jeg ligger lige her ved Jørgen. Godmorgen. Godmorgen Kasper. I har sovet længe. Så jeg var helt kvæstet. Jeg havde ikke lige regnet med, at klokken ville blive, hvad var det, 3:30 eller 4, for vi havde stenet nok YouTube-videoer og pislort. Ja, det blev lidt sent. Men vi skal op. Op og nyde dagen. Fuck, jeg var ondt i nakken. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg prøver at komme ud af sofaen. Åh, oh, fuck. Bare prøv at rejse det. Så kan jeg. Smadret jerns sofa. Det er sådan... Tak for at lade mig overnatte her, det er, at jeg smadret din sofa. Sådan der. Fuck sofa. Jeg tror, jeg har fundet noget andet, jeg vil bruge min monitorskærm, jeg købte... Ja, på et tidspunkt. Jeg tror, jeg har fundet noget andet, jeg vil bruge den på, i stedet for at bruge den som monitor. Det er fucking genialt, det her. Og så kører den bare op i den der lille maskine deroppe. Kører den op i Jørgens lille Raspberry. Fandme, det døder jeg lige. Det er fandme cool, det er. Jeg prøver at komme ind i spillet nu. Altså, jeg er ligeglad. Jeg, på en eller anden måde, så får jeg... Jeg køber en Raspberry, og så bygger en om bag på den her på en eller anden måde. Bare sådan der, så. Skal lige se, hvad konsollen er at styre den. Åh, Jørgen. Skal vi finde ud af, er du ikke sulten? Jo, jeg er pisse sulten. Skal vi på McDonald's? Skal vi tage på McDonald's? Var det det her? Ja. Som Futte og Emil og alle dem der, vi tager på McDonald's. Jeg bestilte en McBacon. En Big Tasty Bacon Burger, og så, hvad hedder det, en stor mixed teambox. Jeg tror ikke, du havde nogen penge tilbage. Det har jeg heller ikke mere. Det var sgu da ikke særlig meget mad, vi skulle have. Nej. Hvorfor de har tilføjet gluten? Ja, det står tilføjet gluten. Du skulle have uden gluten? Ja, det ser det. Kunne du have spørge om det? Nej. Det er hvad, de har puttet ekstra gluten. Nej. Se, burgeren ser helt anderledes ud. Okay. Så de bare putte gluten i, så får du endnu mere dårlig mad. Ja, jeg kan stjæle din pomfritter. Det kan du ikke tåle. Sådan der. Jeg havde lige puttet en alt for stærk cheese top til i munden der. Var det godt med mad? Det var lækkert. Super. Arh, jeg troede bare, jeg kunne trykke løs. Jeg skal lige forklare mig noget. Ja. Hvad får Angry Birds ud af at være på batteriparker? Det ved jeg ikke. Måske det er Panasonic, der får noget ud af Angry Birds på parken, så børnene går ind og siger, hej mor, vi skal have batterier. Nå ja, vi skal bruge batterier. Ja, det er lidt snævert. Så kan du ikke engang få is, fordi der er gluten i. Præcis. Lorte gluten. Er der gluten i det der? Jamen, der er jeg ved, jeg faktisk ikke. Jamen, der arbejder der, der er gluten de ved det ikke. Åh, oh, de gør det. Prøv at se det her. Jeg var glad lige indtil. Der står Johannesbrøds kernemel. Det lyder som mel. Det lyder ikke i godt. I is, åbenbart. Jeg gætter på, at det er noget med gluten. Så jeg tænkte, sodoantins, det må være home safe. Johannes, mand. Hvorfor fanden skal han være isende, mand? Altså, så kører vi med den sikre, så, ja. så du ikke får tynd mave. Jeg tror faktisk, den her video, den skal bare hedde... Jørgen har tynd mave. Jørgen har tynd mave, ligesom. Jørgen har lange løg, så... Jeg håber, vi møder Kim Larsen igen, så han kan være på igen. Ja, okay. Jørgen har tørt mave med Kim. 2 liter cola til hver. Og sodavandsis. Og sodavandsis, ja. Sodavandsis, så det må vi ikke glemme. Det er faktisk en utrolig god is. Mm-hmm. Imponerende. Nu vil vi se, om du får diarré af den. Nu skal vi rigtig til at drikke os fulde i det stærkeste, der når der er Freeway Cola. Vi er... Det er noget, jeg har valgt. Oh my.
skal ikke, du skal ikke med på Pokémon-jagt? Nej, ikke i dag, desværre. Okay. Hey, skal du med på Pokémon-jagt? Super. Det gør vi. Hej hej. Du vil hygge dig, ikke? Vi skal finde Matiwi, så vi kan komme ud på Pokémon-jagt. Ude at nyde vejret. Jeg har været inden for hele dagen. Klokken den er ved at være... Hvad er den overhovedet ved at være? 8. Så det er på tide, vi lige kommer ud og får noget luft. Hvorfor de aldrig har lys i det der mere? Det bliver lyst også, hva'? Altså, det kan godt være, at det lyder. Dit oplader hænger af fingre. Hvad den skulle du på at ødelægge den? Nej, faktisk ikke. Hvad... Nu når man er i gang med sådan et godt hunt her, og man så skal muligvis lave pølser, hvad gør vi så, Mathias? Jeg tænker jo lidt, at vi går igennem banegården, hvor vi også lige kan tage det jeg kan ikke, der. Men hvis man ikke kan holde sig hele vejen til banegården, og man virkelig skal lave pølser nu? Så kan vi gå ned til... Op ad den der, eller hvad? Nej, du ved, eventyrhaven. Jeg skider ikke ned i eventyrhaven. Vi finder nogle træer. Nej, vi går, så går vi. Jeg skider fandme ikke ned i eventyrhaven. Kan vi ikke den der? Jeg skider ikke på eventyr. Prøv at se, der er fucking mange... Jeg skider ikke på eventyret. Det gør jeg simpelthen ikke. Hvad er det, dit dilemma er? Om jeg skal have en grøn monster eller en burn lemon ice. En grøn monster? Du bestemmer selv? Ja, det ved jeg jo godt. Det er også derfor, det er sådan et dilemma for mig. Det bliver meget nemmere, hvis du bare bestemmer faktisk. Skal jeg bestemme? Ja. Jeg har taget den der. Havde du det? Ja, og det ved jeg godt kommer som et chok for mange. Ja, det gør det. Men det er fordi, at jeg er ikke så vild med de grønne mere. Det er stadig bedre end de røde, men de røde er okay, ja. Nej, de er fandme ikke bedre de røde. Prøv at se dem der. Åh, ja, der har jeg set. Skal du prøve dem? Jeg har prøvet dem. Skal du prøve dem igen? Nej. Jeg tror, det er sygt. Nej, men det er jo de fine nok. Jeg må ikke lede med sådan noget. Sejt. Fuck, hvor er det wack, mand. Det er bare sådan for prægt til mig, at gå lige og få det med. Nej, what the f... Så har jeg lige Labras. Var det den, du mødte tidligere, du ikke fanget? Hihi! Og nu er vi været nede på havnen i godt tid. I kan se, det er begyndt... Åh, oh, der er en Magikarp. Ja. Nej, lad være. Nå, men vi har været nede på havnen. Sådan... Nej, hvad så flok, ved den der, ikke? Ja, skal lige passe på dem der, de er lidt... Men vi har været hernede og fanget Pokémons. Og nu skal vi tilbage, fordi der er pizza. Er der pizza, ikke? Jo. Ja, godt. Så ja, vi fanger lige på nogle Pokémoner på vej tilbage. Og hvorfor fanden gider den ikke ind i den blive det andet? Jeg skal lige fange den her Magikarp. Vi ses lige om lidt igen. Jeg er virkelig træt. Klokken den er lidt over 4. Og vi har siddet og set en dokumentarfilm. Og jeg lægger mig til at falde i søvn nu. Jeg håber, I nødt til at se med. Vi ses i morgen. Fuck, man. Ja, hey. Så lad mig sådan her. Den er sgu da meget smart. Den kan jeg begynde at bruge nu. Så sætter jeg sådan den på. Hej, jeg håber, I har haft det godt.